Jeg sidder her med Alba, og hun er 9 måneder gammel, og hun har det jo svært med andre hunde. Hun gør af dem helt vanvittigt, fordi hun er nervøs. Herinde bag døren, der har jeg 6 hunde. 3 store, 3 små. Blandet drenge og piger. Så hun har mødt dem før, kan man sige. Vi har jo gået og trænet de her ting. Men nu laver jeg sådan et worst case scenario. Sådan et rigtig lortebillede, fordi nu hun blev for dygtig, altså, kan man sige, og det er jo godt. Men nu laver jeg sådan et lortebillede, som vi alle sammen vi kan komme ud for. Og det er, at nu går jeg herhen på græsplænen lige om lidt. Så kameramanden bliver her ved døren og kigger hen på os og ser, hvordan hun reagerer. Og det, jeg gerne vil have, det er, at hun enten bliver hos mig, eller at hun kryber hen, fordi hun er 9 måneder gammel. Ja, den er her godt i posen, skat. At hun ligesom kryber hen og viser, at ja, jeg gør ikke noget og alle de her forskellige ting. Viser hvad hun... er hun bare en ung hund, ikke? For at gøre ondt værre, når jeg går herhen, så skal I se. Så går jeg herhen, fordi hun er faktisk så dygtig, fordi at hendes mor har trænet i de her 6 øvelser, som er så vanvittige, som jeg altid træner. Hun blev rigtig, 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 rigtig god til det, og det er ikke min fortjeneste. Det er hendes mors fortjeneste. For at gøre ondt værre. Slipper jeg hende løs. Så nu kan hun altså bare løbe. Nu kan hun gøre lige nøjagtigt, hvad hun vil. Så kig, der fik hun lige øje på en hest, som er en rigtig stor hund, kan man sige. Jeg går lidt baglæns her med snoren. Jeg tager egentlig bare snoren med, den er der bare. Og så vil jeg gerne have hende til at kigge i den retning der, hvor hundene kommer. Så jeg går lidt frem igen, sådan der. Så kigger hun der, og så åbner vi døren og ser, hvad der sker. Nå kom der lige et par hunde ud der. Se, hvad hun laver. Jeg giver hende selvfølgelig en godbid for at blive siddende der. Det synes jeg jo er en dejlig ting, at det er, hun gør. Og så kommer de lige så stille og roligere henad, hvis I kigger, at de andre de er der. Jeg belønner hende igen. Jeg siger ikke noget dygtigt og alt muligt andet. Jeg laver ingen energi overhovedet. Altså, jeg bakker ikke op om, at hun skal være nervøs. Overhovedet ikke. Jeg belønner hende bare stille og roligt for at sidde der. Så går hun hen og siger, ej, den der lille der, hun ser ikke så frygtelig ud. Hende napper jeg lige. Så kommer hun hen til mig, jeg går væk fra de andre, hun går så hen til mig. Og så siger jeg, skal vi ikke gå herned til på træningsbanen? Kom skat. Og så lader jeg dem snuse til hende, hun må snuse til dem. Og hun skal jo egentlig bare lade være med at gø af dem. Og det hun skal lære, det er jo, at jamen, der findes jo andre hunde end dig i verden, skat. Og det er jo faktisk rigtig, rigtig godt at have nogle venner. Vi skal jo bare lære, hvordan det skal se ud, det her billede. Og derfor er vi jo i gang med at give hende den her brystkasse, om at hun skal ikke være nervøs for hunden. Andre hunde er et gode. Andre hunde er ikke nødvendigvis noget, vi behøver at være bange for. Det ender med til sidst, når jeg er færdig her. Jeg stopper lige her på vores lille træningsbane her, og så går jeg en tur i skoven. Der behøver I ikke at gå med, fordi det foregår bare sådan her, som det gør nu. Jeg smider snoren, det er det, og er her egentlig bare uden at bruge den helt store energi. Alle går her i forventning om, hvad skal vi her? Der er ikke rigtigt, de ser hende ikke rigtigt som en træningshund, ikke? De ser hende ikke rigtigt som en træningshund, så de siger, nå, men hvis vi skal have hende, så skal hun jo med i skoven, og så gør vi de her forskellige ting. Hun, Ibi, jeg siger navnet på hunden, når det er, at den får en godbid. Alba. Og det gør jeg selvfølgelig for, at det er, at alle hunden ikke bare skal gå frem, når du tager hånden ned med en godbid. Så er sådan en lille hurtig luretriks der. Ishi, sådan der. Hun kender sin størrelse. De små kender deres størrelse, og de store ved også godt, de er store. Ikke? Alba, så kan det altså betale sig også at få sit navn. Sepp. Ibi. Alba. Alba får selvfølgelig lidt oftere, det er klart. Manny. Ishi. Og Smilla. Sådan der. Og Alba. Sådan der. Så går jeg lidt rundt, fordi det jeg godt vil, det er at socialisere hende. Jeg ved egentlig godt, at det er, at hun tuller rundt med nogle høflige hunde. Det er jo vanvittigt vigtigt, at når vi skal lave det her scenarie her, at det er høflige hunde, vi taler om, altså de andre. Nu kan jeg se hende der, den lille hvide der, hun tuller lige over, hun skal sikkert tisse eller prut, så hun går derover af i den retning. Og de andre bliver her og venter på, nå, hvornår er du færdig med det der pjatfar, så vi kan komme ud og gå en tur, for det er det, vi gerne vil have. Og jeg vil gerne have lille Alba på afstand af mig. Nu så hun et par ben, det var så kameramanden, så opdagede hun, det var ikke de rigtige ben. Og så kommer hun hen til mig, og så får hun en godbid. Men jeg vil gerne holde hende på afstand af mig. Sådan så hun kommer ud og lege med de andre. Ud og være sammen med de andre. Ud og lære, at
De er ikke nødvendigvis farlige. Hunde er ikke farlige. Hunde er hyggelige. Hunde er gode at være sammen med. Og det er det billede, som jeg egentlig gerne vil skabe sammen med hende. Det er jo ikke en dårlig ting, at hun følger efter mig. Det er jo super godt, og hendes mor har gjort det rigtig godt med de 6 øvelser. Jeg skal lige sige, at der er noget, jeg godt vil reklamere lidt for, og det er sydhavshundene. De ligger inde i København. Ligger sjovt nok i Sydhavnen. Og Leda Grace, hun er formand for en forening derinde, hvor at man kan være medlem. Jeg tror, at det er super billigt. Det koster næsten ingen penge. En af en lille hyggeforening, hvor de går tur i weekenderne. Nogle gange lørdag, nogle gange søndag. Så fat i Leda Grace eller sydhavnshundene. Hvis du har en hund, som egentlig er nervøs for andre hunde, ikke at den laver udfald, men hvis den er nervøs, så kan du gå tur sammen med dem. Det har vi god erfaring med. Jeg har også selv gået tur sammen med dem, med et par af vores hunde, men været ude og træne dem lidt om, hvordan der vil. Så de tager hensyn til jer. Altså, de tager hensyn til hunden, hvor den er, sagde vi ind. Altså, hvor den er mentalt. Jeg kan godt se, de andre, de er jo bare ude i kornet og hygger, og det her, det er jo for mig en fed måde at have hund på. Og det er rigtigt for os. Det er ikke rigtigt for alle, men det er rigtigt for os at have dem på den her måde. Og have træningshundene sådan her. Og hun følger egentlig bare med og lærer, at socialt samvær er jo faktisk skide hyggeligt. Vi er en social race som mennesker. Hundene er også en social race. De vil gerne være sammen. De vil gerne gøre noget. Men man kan godt føle sig, hvis det er, at man ikke har fået lært det på den rigtige måde. Og koden er bare ikke blevet knækket sammen med mor og Alba. Det er vi så i gang med nu. Og jeg er rigtig glad for, at vi kan hjælpe. Det er rigtig cool, men det betyder ikke, at I ikke kan gøre det selv. Det kan I rent faktisk godt. Og I kan gå ind på vores VIP-videoer og se de 6 grundregler, som Albas mor også har arbejdet helt vanvittigt på. Altså prøv at høre, vi taler om finpudsning, da jeg skulle arbejde med Alba fra starten af. Det var finpudsning, fordi at hendes mor havde gjort så stort et stykke arbejde inde på de her VIP-videoer. Det var rigtig fedt. Så tak for det, Albas mor. Men den skal egentlig ikke være så meget længere, den her video. Nu er hundene sådan spredt lidt ud på marken og alle de her ting. Så nu vil jeg gå en tur og bede dem om at spørge, hvad skal en tur med i skoven eller hvad? Se, nu går hun og hygger lidt for sig selv. Se, det kan jeg jo godt lide. At der er hun, nå, hvad er der lige der? Og de andre, de er der også bare sådan, du ved, et par stykker, 2-3 stykker derovre, kan jeg se. 2 der og 1 bagved, ikke? Så er det der alle 6. Og så jeg og Alba kigger lige op. Er du der stadigvæk? Ja, det er jeg. Hun har haft hovedet nede i snotkassen nede i jorden, ikke? Hun kommer lige tilbage. Det får hun da en godbid for. Ikke alt muligt dygtige og alt muligt hysteriske. Nej. Det er sgu da ikke sådan, du går, når du egentlig bare går en tur. Så laver du ikke alt det her hystadefis. Giv dem en surprise godbid sådan en. Ja, hvis du kommer tilbage til mig, så får du en godbid. Helt nede på jorden, stille og roligt. Lad os nu bare have hund på en ordentlig måde, uden at det skal være hysterisk. Ikke? Kom skat. Så nu går vi i skoven. Og så kan I andre jo træne selv derhjemme med nogle høflige hunde. Drenge og piger!